Sakuna? Hän saa. Har vi, har du noget map klar, eller? Det er nyt, den lobby her. Hvad er det her? Fashion show. Okay. Super. Hvad er der her? Tic-tac-toe. Ah. Gun game. Og det er one player puzzle map. Zone Wars. Nej, hvad siger den sidste herovre? Zone Wars. Nej! Der er ikke rigtig lige noget interessant. Zombie Castle! Okay, har jeg... Jeg skal have et zombie skin på. Joinet er... Det gør jeg, okay. Der er sgu en, der er sur derovre, mand. Og nu er du glad. So angry! Kan du bestemme dig? Jeg fik ikke skiftet PA's, det glemte jeg. Nå, okay, det er lige meget. Ej, så bad, kønne. Ja. Jeg vil overhovedet overleve. Ej, den er sådan meget standard, den er på. Den passer nok til lidt af det hele. Det er fint. What, lækker I også helvede til? Jeg lægger helt... Jeg har 400 penge, sådan. Bare i gang med at låte den. Jeg kan ikke se penge, men jeg kan ikke gå. 300 penge nu. Ja, den har jeg også. Hvis jeg kunne bruge den, sådan. Den bare flyve tilbage igen. Ja, det er lidt spændende, det her. Det kommer til at være et godt map, det her, når vi bare lægger i 2 minutter, med det der ja. Låter ind. Skal man lige tage minimappet af med det samme? Jeg føler, at jeg har ingen frames her. Jeg har heller ikke så meget. Det er et kæmpe map, det her. Det må det være. Yeah. Giv mig lige sådan en der. Og der er flere pistoler. Nu har jeg 2 pistoler. For sandt, de kom ud af væk. Wait. Og man er ikke uendelig skud, eller hvad? Ej, det er... Okay. Okay, ja. Vi lige... Drenge. Jo, der er skud heroppe. Okay. Ja, du må også lige. Jo. Du må alle de der zombier der bare få det til at... Ja, det drejer lidt mere festen, det kan jeg godt med. Hvad siger spanske læreren lige der? Ja, jeg vil sige, der står meget på spansk lige der. Det er ikke lige det, vi har haft i vores spansk rundbog. Nej. Det var mere noget med vejret og sådan noget. Kan man ikke få sådan en app? Man kan få en eller anden oversæt, hvor man kan tage billeder, og så siger den det. Er det ikke overfor? Der er en zombie, der sidder fast i trappen. Altså, der står et eller andet med, at der er 2 rejsende her, ikke? Så der er en spinner 1, og en spinner 2, og vi så også en spinner 3. Ja. Når man kigger i bestemte retninger, fordi der er alt muligt, der skal loades ind. Men så er det hele YouTube, det kan... Er det ikke 60 FPS? Jo, men skal vi finde noget andet? Det kan vi godt. Hvis det er sådan noget, vi lægger. Ja, det er ikke optimalt. Ej, det er sødt sagt, køn. Ja. Men bare forestil dig, at du spiller på konsol, så er det jo faktisk... Ja, lige sådan. Jeg tror, vi skal remake en lobby, hvis det er. Fordi... Jeg vil bare sige, ja, hvis du finder flere spanske maps, så har jeg downloadet noget, der kan oversætte tekst nu. Sådan. Jeg er ude i at være ninja. Det er faktisk også en god idé, kan jeg godt se. Pili. Det. I jakkesæt. Åh, den er ikke dum. Den kunne godt være. Den kan være en kølle. Ellers er det der Save the World skin manden. Jeg kan også godt være en ninja så, hvis det er. I pink, der virker den ikke. Nej, det er det. Jeg er også lige en ninja her. Glem at skifte pickaxe igen. For helt. Åh, nej. Ja, masse. Prøv at tjekke min pickaxe. Oj. Den er faktisk... Oj, der er en, der har tænkt sig om der. Der er en, der acer den lidt mere end mig. Det kan jeg godt se. As joint island bank robbery escape. Og det er så på engelsk. Kan vi prøve ikke for sådan... Google Translate. Yeah. Det er skide godt. Og go. Så har jeg bare downloadet Google Translate. Ja, men så har du til en anden gang, Isko. Okay, der var lige. Okay, yes. Hvad står der her? Okay, det er bare, hvis man skal bruge hjælp, så er det en tutorial. Dagen, vi skal bruge hjælp. Altså, hvis der er noget, vi skal bruge, så er det kræt i med hjælp. Har du trykket mig knap? Køb våben. Nej, jeg åbner. Den åbner en dør. Unlock en eller anden dør, så. Og vi skal have våben? Okay. Men hvilken dør er det? Den er der. Ja, det er ikke bare den dør, der var lige ved siden af hjælp der. Jo, det... Nej, jeg kom udenfor. Kan du købe våben her, ikke? Nej, det her. Men hvor fanden er I hen, drenge? Der, yes. Og man har 200 metal til at købe for. Holy shit, den koster 120. Jeg skal sashus med have. Det bliver nok bare normal. Jeg skal have en normal AR. Jeg har en flashlight pistol, det bliver jeg nødt til. Du har allerede normal flashlight på dig. Og den kan også skyde. Okay, så vil jeg også have sådan en. Jo, jeg skal have nogle flere minis. Hvis der er vagter. Det er mine minis. Kønne. Kunder! Hahaha. Hvor mange minis køber jeg lige, mand? Alle sammen, ja. Der er ikke flere, I skulle da udsolgt. Det skete i en bank, men vi vælger at bruge penge på at købe ting.
Ja, jeg ved ikke helt, vi skal jo lige forberede, man skal jo bruge penge for at tjene penge, kønne. Ja. Så man skal bruge penge for, at stjæle penge. Nå, man kan ikke gå, til hvordan, man hvordan? Man kan ikke slukke. Den er der bare. Nå, okay. Hvad er den her? Det er bare lige for at blinde folk. Så kan jeg bare, så den lyser lidt mere den her. Nå, hvor er banken hen? Den er, det er vel, nej, det er ikke der. Det er den, nej. Ikke den her vej. Det er heller ikke den her vej. Nå, skal vi skrive tilbage igen? Nu har vi ved at købe åben. Det er rigtigt. Hvordan kommer vi tilbage? Der er en knap herovre. Er det ikke, en knap? Send os. Nej, det er bare det. Jeg svæver det her. Nej, men vi kan ikke komme derhen. Så har du fundet. Hvilken bil? Ja, ja, spring ting i luft. Ja, den bil, der står midt ud af det hele. Den torte der. Den er derhen ved. Den. Og der. Hej. Er klar? Åh, oh, shit. Nej, for helvede. Ikke her. Hvad? Jeg står. Jeg kan se, jeg skal kaste den der. Men det. Det virker jo ikke. Skal vi. Det virker. Ah, det gjorde. Det virker måske. Nej. Der er sådan en. Nå. Haha. Jamen. Kan I ikke se de der sætter? Jo, det kan jeg godt. Så sneaky. Hvad? Når det er checkpoints. Oh, venlig. Ikke sådan. Nå, man skal. Nå. Ah. Altså, nu tænker jeg også lige, vi skal snige os ind i en bank, så går vi ikke skal springe hele lort i luften med dynamit. Jo jo. Jeg har taget 10 dynamit med. Hvor er det lidt? Og det bliver i det. Nå, her der tempo. Er det. Okay, jeg har ikke noget dynamit. Oh my god. Det der, fighter jeg så meget. Spawn fat level 3. Nej! Kølig fighter. Helvede. Jeg tager lige, det er fordi jeg lige har noget dynamit. Jeg vil lige have noget dynamit med, jo. Det var derfor. Åh, hallo, kan du lige... Så er den. Nej. Hej Gunnar. Hej. Hej Fondak. Hallo. Jeg faldt ned en gang, synes jeg. Ej, du kan sagtens hoppe rundt om os her. Du er ninja jo. Jeg kastede den ned i hjertet til kønnet, mand. Godt grebet, Gunnar. Oh my god. Det vi skal. Hallo. Så. Ej, hvor er jeg god. Kæft, jeg er god. Tak, jeg er mega god. Her kunne skal vi ned. Ja. Ui. Ui. Kan vi være her alle sammen? Der er fire veje. Jeg tager den her vej. Vi deler os. Jeg går den her vej. Det er min vej, den er allerede løbet tør. Min så vej. Det... Min vej er en snyder. Der er mere vej efter min vej. Der er også... Der er en trap. Jeg tror ikke, jeg kan gå den vej. Knock out. Jeg går kønnes vej. Der er jo der er to veje i min vej også. Jeg tager den her vej. Vi hver vores. Ja. Jeg har en eller anden fan, jeg lige har switchet. Så det der med, at vi skulle være sneaky. Ja, men altså, jeg klikker på knappen. Det ved jeg godt, men det er jo fejl af alt af mappet. Ja, det er ikke. Åh, nej. Det kan også godt være, at vi er blevet baitet, at det slet ikke er hernede. Det kan godt være, at vi bare skulle have ned for at åbne den der så op igen. Kom og... Så smart. Hvorfor kan jeg ikke lige... Den her... Jeg kunne også lige dele noget af de der 300 IQ med os andre. Jeg ved ikke egentlig, hvordan vi kom herned under dø. Der er et rimelig langt drop, der vil jeg sige. Sådan. Der er ikke noget forlæmmet. Det er lækkert nok, vil jeg sige. Okay. Er det en knap, det her? Nej. Level 4! Vi skal bruge DOS dynamit. Og det ligger deroppe. Der har jeg allerede noget dynamit. For helvede da, vi skal bruge det klogt, og så gør du det der. Det var klogt. Det var klogt. Det var mega klogt, det der. Godt gjort. Jeg er ved at dø, men det er fint nok. Så skal der kranne, men så er det ind. Vi skal lige have nogle af de her money, der ligger her. Jeg har lige fået $4,000. Det er okay. Jeg fik lige $4,000. Hvorfor får du alle pengene? Men det er fordi, der var nogle mønter, så samlede dem op. Ja, så lader også andre samle dem op også. Jamen, der var kun to mønter. Ja, I bliver spottet, drenge. I sidder der. Åh, shit. Nej, der skal jeg spottet. Går vi sgu også suppressor på de her våben her. Den kan jeg bruger min føm, jeg kan ikke se op. Noget som helst. Det er simpelthen ikke kan skyde. Den er locked, jeg prøver også lige at gå herind. Der er en eller anden lille svin, der står og skyder på mig, og jeg kan ikke se ham med min føm. Jeg tror, vi skal gå herind. Der er en dør. Nå, okay, jeg er blind. Død. Kan man skyde de her, tror jeg? Nej. Ja. Jo, sagtens. Kan man bare blive. Det er sådan, at du får mig med. Nå, men jeg mente, de der kameraer, der opdager en. Dør man dem her? Nej. Man kan dodge de her store. De skader 5.000. Au, for... Det er meget. Det er lidt meget, ja. Der skal jeg lige drikke... Er du lige 5.000? Ja, det kan godt være, at min shield potion stikker nok der. Hvor mange minis har du købt? Jeg har 6 styks. Det... Ja, der laver vi lige en... Jeg snyder det her. Ja, smart isko. Kæmpe smart isko. Kæmpe smart det der, faktisk. Hvor rejste han så op? Når du kunne godt holde under noget.
Ja, så kan du sådan gå ud på trappen og så hoppe op. Nej, du skal ikke gøre sådan der, sorry. Jeg går over på den anden side, så skal du hoppe op. Ja. Vil man gerne herop? Det ved jeg ikke, jeg lige nakket tre vagter her. Den dør. Jeg tænker, vi går efter der, hvor der er flest vagter. Ja. Yeah. Men kan man komme... Der er også vagter der. Der er checkpoint herop. Skal vi ikke gøre det? Nej, det er ikke checkpoint. Det er der, hvor de der vagter, de var. Men jeg ved ikke, om man kan komme ind her. Det kunne man ikke. Men jeg prøver altså lige noget ninja shit. Okay. Ninja shit, skide godt. Ninja shit er virket. Hvad er det for en ninja shit, du har gang i? Jeg står herude nu. Så løs. Altså, der er umiddelbart lidt mere ninja, synes jeg. Hvordan søren er det i... Der er umiddelbart så sneaky. Jeg kan ikke komme ud herfra, tror jeg. Hvordan kom du derover? Du skal ikke den her vej i hvert fald, Bjørn. Okay, hvordan kom du derover, Sange? Og ved det der gelænder, så hoppe op på det og kravde hjem. Ah, det er faktisk ret sneaky, kan jeg også se. Det er faktisk meget, det er faktisk resten ikke. Men hvad, jeg forstår ikke de der kamera der, for det er som de opdager en, men der skal ikke noget ved det. De tager bare lidt billede, så kan man få sådan, du ved, ligesom med forlystelse, og så er der sådan en souvenirbutik. Nå her, ja, det er smart. Hvor du kan huske at smile. Okay, men så skal jeg lige have sådan en smile emote. Da da! Gelænder, I siger ikke op på. Gelænderet her. Det her gelænder her. Nå, så bare ikke. Kan man så bare gå over? Yes. Så snig. Så skal jeg tror ikke, der er noget hernede. Åh, shit, ja, man. Ja, der går Isko lige først. Isko? De kan ikke se dig, du er ninja. De kan ikke se dig. Du skal noget ud, fordi der er TNT lige bag dig. Please, please. Køben, den virker bare hat-off på dem her, altså. Oh, shit, han skælder. Det er ligesom de der bots, jeg er død til så mange gange. Jeg har lært at bekæmpe dem. Vi skal nok over vejen, tror jeg. Eller det ved jeg ikke. Shit. Okay, de rammer altså dem her. Det gør de. Gør det? Åh, shit. Åh, nej. Der er jo tid på lige pludselig. Hvad fanden det for noget? Der skal jeg lige være ærlig. Den er låst. Det er et godt nok gennemsted, synes jeg. Ej, den vil jeg også gerne have haft, den der. Det er også låst, det der. Jeg sidder i en stol inde på et kontor. Jeg sidder på trappen over dig. Så find mig, boys. Jeg sidder under trappen. Jeg har ikke noget HP. Okay, det er et dårligt sted, der er flere steder. Nej. Det er låst. Finder mig aldrig her. Jeg dukker. Okay. Vi var ikke gemt nok. nej. Ej, det er løgn. Der synes jeg faktisk, vi var rimelig godt gemt. Det synes jeg også. Hvor fanden skal man gemme sig ind? Der lå. Hvad? Hvilken elevator? Ja, vi er jo nok ikke inde i rummet, mate. Herude og venter på på runde 2. Går herude og banker på. Det er mig, der løber herude og larmer. Kom nu, åbne op. Undskyld. Jeg er ikke helt sikker på, at det var meningen, den skulle gøre sådan der. Nej. Det er jo, der er åben. Vi skal finde et bedre gennemsted. Okay. Var det her nu, du var, Isko? Vi skulle være tæt på elevatoren eller sådan noget, ikke? Jeg var inde i det der rum der fungerede det ikke. Hvor elevatoren der var ingenting andet. Ja, det her ikke, ja, det må ikke være det okay. Jeg sidder i pinden, det jo. Må være vejen frem. Jeg sidder på toilet. Ja, det gør jeg også. Isko får strabt. Jeg sidder i Kønnes gamle gennemsted. Ja, Isko, du døde. Igen, Isko. Nej, stay hidden. What? Prøv at se det her pro. Hvorfor virker det, når du... Vi skal ikke rykke os. Nej. Go. Så sneaky. Er det ikke elevatoren, det her? Nej, det er det ikke. Ej, elevatoren er herovre. Det er en base ude på toilet. Det er selvfølgelig rigtigt. Knappen! Requesten! Nej, det er herop. Okay. Hvorfor er den købt den forkerte sted? Ja, det... Ja. Okay, skide godt, okay. Jeg forstår ikke hvorfor, der er en knap. Jeg trykker på knappen. Don't. Wow, nej, hvad? Nej. Tryk på knappen, det synes jeg er en god idé. Jeg kan ikke bruge alle dine penge på en gang, kørende på cola, hvad for. Nej, men prøv at... Så kommer hen til den og står der, don't click this button. Det har jeg ikke lige set. Ej, det er jeg ikke havde. Hvorfor er der bare et rum her, der er ikke noget i det? Det er jo for at snyde fjenden. Det her er også bare en stor labyrint. Nej, jeg troede lige, jeg fandt noget, så... Oh my god. Hop på sengen ind i rummet til venstre, nummer 2. Okay, det er ikke forvirrende. Den? Hvad skal man så? Jeg hopper. Hvad? Er det... Jeg har aldrig hoppet så meget på den der seng, som jeg gør lige nu. Ja. Det er jo lidt løgn, det du har gang i. Jeg smadrer bare døgn. Jeg ved ikke, jeg skal gøre. Jeg smadrer bare væk foran mig lige nu. Det er som om... Let os in. Ja, det er ligesom... Det ser ud i universet. Jamen, Isko, du skal ikke lege Boss Lightyear nu.
Men det er ikke I sgu, der har pengene. Nej, det er rigtigt. Jeg har faktisk... Jeg har stadig mine Dolores. Det er skide godt, det her. Jeg er ikke sikker på, det er det. Ej. Kommer du herover igen, eller har du checkpoint, eller? Velkommen tilbage, Isko. Velkommen tilbage. Velkommen tilbage. Jeg lige på kønnes knap igen. Nix. Hop på nogle flere sange. Du tør ikke. Det kan være anden gang må være lykkens gang. Det er det ikke. Jeg skal lige se, hvis du har fået den der, så var jeg blevet lidt sur. Hvis jeg skulle, så står der mange gange, man er død. Det tredje står der gang, ikke. Ja. Det er det heller ikke. Nej, det er en meget robust ballon. Jeg har også skudt på den et par gange, det er heller ikke. Der er et tæppe, hvor der er et hul i, og så er der traps nederne. Ja. Men der er for mange traps, til du kan bait dem på nogen måde. Men er der nogen af de andre her? Kan man se ned igennem? Jeg har fandt noget, dreng. Holy her, kan I se mit lys? Følg lyset. Aha! Godt fuldt. Og her er et checkpoint. Der er et checkpoint her. Når vi er næsten ned igen. Jamen, vi skal lige op og ned, og så ned og op. Ja, det er godt, at vi ikke behøver at være sneaky, for jeg tror, vi havde tabt sig. Sådan pænt meget. Det er køkken. Ja, der er også god bas på den sneaky der. Kan man hoppe ned? Nej, det skal man ikke. Niks, du. Ja, der er bare. Okay, der skal bruges noget big brain for, at vi kan komme ud herfra. Ja, altså. Ja. Yeah. Hvor, det der kamera der nede, hvordan spotter det mig lige? Så det kan være det bedre anden gang eller tredje gang. Se, det er smart, det der kune. Det er oj. Jeg kan ikke finde ud af at hoppe derind. Hvis jeg så skulle finde ud af at klare hoppet, så kunne det måske. Så er det. Ja, syvende gang, lykkens gang. Se. Det der var jeg lige klog. Skal vi så ind den her dør? Kan vi ikke bare. Der er en bouncer. Okay, på nat. Hvad synes du, man bouncer? Men er der godt, hvis der man lige får den rigtige vinkel, kan man godt bounce hele vejen op, kan man ikke det? Det tror jeg måske. Nu lige må jeg ikke lige komme op på det hoved her. Nej. Jo, man kan godt bare hoppe direkte over. Nej. Nej, what? Op på døren, og så hoppe eller hvad? Drenge, vi skal tilbage igen, tror jeg. Amen, Iskos! Hvorfor skal vi tilbage igen? Fordi vi har misset en knap. Jeg har fået en knap. Sådan. Hvor var den henne? Lige her. Ja, teksten ja, står der ikke mere. Vi kommer op igen. Ah! I skulle blive opdaget på vejen, det er skide godt. Du kommer også til at blive opdaget. Næ, den jeg bliver opdaget. Jeg er fucking sneaky. Hvad så? Jamen, der er sådan en kasse, man kan hoppe på, men... Oh. Men så lige gør herfra. Jeg kan ikke engang komme op. Øj, vi skal. Jamen, jeg kan bare ikke hoppe langt nok her. Det kunne jeg godt, jeg kunne godt finde ud af det. Det er fordi, jeg bare har din lykkeamulet. Det er simpelthen derfor. Ja? Holy, der er meget parkour. Nej. Er du for tyk? Man kan ikke bare stå og hoppe. Nej, det kunne du ikke. Nej. Der er en dør. Må jeg lige prøve at se det op, hvordan det ser ud? Tak. Du skal da være velkommen. Ja, okay. Der kan jeg godt se. Og der er ikke et eller andet sted her, hvor der er højere end... Hvorfor er der sådan et rødt lys? Der er klart den lige first try. Det er nemt. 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 Hvad fuck kunne du det? Ingen idé. Aha! Se, det er mega nemt. Mega nemt. I skulle komme aldrig op. Jo. Skal vi ikke bare hoppe, eller hvad? Se, ja, I sgu kan også godt. Det er bare sikkert, at det er dårligt. What the fuck? hvad er det her? Er det en biograf? Hvad er der grædt med movie, du? Ui, spil den. Oh shit, what? Okay. Wait. Jeg så ikke, hvad der skete. Aha. Der var sin kopper. Get to the chopper! Er vi allerede færdige? Easy, mate. Jeg tror ikke, at det sidste level. Jeg kan løbe bare ind, og så... What the fuck? Der var sådan en vindtunnel nede i gulvet, no. Hvor du kunne skrive op af. På den måde, kan man komme herud? Der er krat i med monitorsen, kan vi få lov til at bruge dem på noget? Det er væk. Altså, jeg har stadig de der 4.000 Dolores der. Der er flere penge her. Eller hvad? Nej, det er bare sædler. Hvor står din Dolores henne, mand? Jeg har med mit inventory. Ja, du sidder og dropper nogle Dolores. Ja, I får dem alle sammen. Der er 4.000 ja, Dolores. Her, I sgu. Tak. Ja. Og 1.000 Dolores, mand. Men så ligesom...
Og så får jeg det en. Ej, den er jeg glad for. Secret room. Der stod der secret room på den knap, jeg tror jeg hedder. Wait. Det... Ja, ja, we go again! Ja, okay, skide godt. Raper. Oh, nej. Oh, respawn. Congratulations, you found the secret room. Kæft for et dårligt, dreng. Ja, der tog vi lige en, der tog vi lige en tur med, vi skulle have nogle flere dårlige orders. Det bliver godt det her, dreng. Det skal jeg glæde til. Hvor fanden fandt du det secret room? Jeg løb bare den vej, jeg gik. Jeg tror måske, jeg... What? Nå, vi... hvad? Jeg blev også ved med at flyve, så kunne du løbe ikke den vej. Jo, det gør jeg. Jeg tror, at den nåede aktiveret for jer. Og så tror jeg, at jeg kom igen. Skal jeg lige prøve at gå tilbage igen. Okay. Easy! Der er bare RPG'er. Sådan med rocket. Men igen, der mangler lidt noget musik. Jeg nakker mig selv. Så smart. Er der noget derop? Nej, der er ikke noget herop. Jeg kan se der, hvor Kønnes dropper ned lige om lidt, når han løber igennem. Jeg er her. Og klar på, at skal jeg prøve at rocket? Jeg er lidt rocket ride, så. First try. Lidt. Så kan vi gå rundt om her. Ej, så er det bare mig hernede. Drenge. Er vi grædt på en ny eventyr? Drenge, vent på mig. Jamen, jeg vil også gerne med, jo. Vi er ikke kommet ud af det her. Det var den baggård, vi var i før. Nå. Vi er kommet ud over. Det er ligesom, ja, det ikke er bygget. Det er faktisk lidt noget lort, det der foregår det her. Kuna, vi er fanget! Hvor er I henne? Hvor er I henne? Kan vi få et hul i hegnet? Hvor fanden er I henne? Nå! Ja, det er jo godt for... Er det sådan en barriere, der her? Der er simpelthen en... okay, yes. Det er så sad. Der er det, jeg lige kommer tilbage lige om... Så er den her, jeg kommer lige tilbage her. I kan også bare trykke respawn, tænker jeg. Var det ikke en... Ja, det er... Jeg tror bare det her, vi... Jeg har spillet bold ud til dig. Jamen, der er simpelthen en usynlig væg, jeg kan ikke komme over til, Isko. Vi kan spille bold. Jeg prøver lige en sidste ting her. Nej, du er fanget der for evigt, Isko. Jeg kan se det. Jamen, så griber du mindst min bold. Okay, så griber du mit dynamit. Jeg føler lidt, jeg er fængt, når jeg bolden er ude for.